Hej, velkommen til den her vlog. I dag, der skal jeg til baskekamp. Så nu passer jeg lige tænder og så spiser jeg. Og så tror jeg faktisk, vi skal afsted. Måske ikke have lige noget at slappe af lidt, men så kører vi. Så ja, vi ses, når vi kører. Look at those cracks. Oh yeah. Så er vi kommet ud af bilen. Og jeg tror, at klokken den er cirka 8 eller et eller andet tæt på 9. Fordi jeg tror, vi skulle afsted klokken 9, eller så skulle vi være derhenne klokken 9. Jeg kan ikke helt huske det, men det er i hvert fald ikke den samme træner, som vi plejer at have. Så det bliver det faktisk lidt mærkeligt. Men min mor hun filmer så lidt af kampen, for at I kan følge med. Og scorebordet, så I også kan følge med. Ja. Og så har jeg sgu lige taget de her sko. Det var sgu lidt vådt udenfor. Men jeg ville gerne have taget crocsene på. Der stod der over MVP. Men ja, og så laver jeg den der hurtighedsting. Start time, eller hvad det er. Ja, så ses vi bare. Hej. Søndag, nu skal jeg til at spille, og så ses vi egentlig bare, når min mor hun filmer. Så ja, og vi ses efter kampen. Ja, det bliver nok ikke så meget, hun kommer til at filme, men hun kommer til at filme lidt. Så ja, ses efter kampen. Hej. Så er jeg så kommet hjem, men min mor hun filmede ikke så meget. Men ja, der kom lige nogle klips her, hvordan det gik. Det gik ikke så godt. Vi tabte kæmpe. Det var også et godt hold, at vi havde kun sådan 20 spillere. Så ja, hej. Og by the way, så er det sådan 50 sekunder. Men det... Jeg håber bare, I nåede det. Ja, kom nu. Hej. Hej. Kick. Så ja, det var min vlog. Håber jeg får en god dag. Det var ret langt, men jeg skal nok min storbros fødselsdag. Så ses. Hej. Ses en masse video. Det bliver nok i morgen.